Hej og velkommen tilbage til FIFA endnu en gang. Det her er den tredje video, jeg laver, og nu tænker jeg, at nu skal være ind og prøve at spille med nogle damer. Det bliver vi altså nødt til. Kvinder, yeah! Tyskland, USA, Tyskland, USA. Hvem skal vi spille med? Jeg tænker, vi tager sgu. Vi tager USA, så kan modstanderen være. Ja, de skal sgu være Tyskland. Der er ikke noget, de skal tage. Vi skal prøve. Vi skal altså have de blå trøje på, den her godt lide. Og de skal de lide på. Det skal Tyskland have. Tjekke, lægge, professionel, sensor, yep, vi skal være på sensor, det er dag, yep, klart, det skal være aften, så meget bedre. Skide godt, lad os prøve. Forsvar spiller super både for, den. No, gider jeg slet ikke til den lige nu. And now it's time for the national anthems. Real high quality in the women's game in Germany. Jennifer Marischal, who will certainly catch her eyes today. Yeah, I mean she. Skal lige prøve at se. Kan jeg ikke lige gentage kampen? Jo. Skal lige prøve at trykke på noget at høre. Hi there, Alan Smith. Hi there to everybody from both of us. And welcome to this big match today. Today's match for you. It's United States, and they play Germany. Well, there's no doubt, Alan, is that the German women have the same strong competitive instincts and the same skills as the men do in their country. Very competitive. Okay, they certainly are. They've got a track record of winning, as the men have, of course, two-time world champions, and they've dominated the European championships as well. Yes, we know, we're seeing. Jeg vil bare høre den nationalsang, men hold nu op, jeg gider ikke se det der. Svambak. And we pause now for the national anthems. Nationalsangen. Det er USA's Amazing Grace, eller hvad den hedder. Det var så en ekstremt kort nationalsang, men fair nok. Lad os prøve at høre Tyskland søge, hvor lang den er. Okay, så slutningen af nationalmelodien. Så vi hører kun slutningen af nationalmelodien, vi må ikke høre hele nationalmelodien. Og så klapper alle på stadion. Alle de tyske fans gør op i hjørnet der. Okay, så der er nationalsang med, det er bare meget korte. So Alan, 4-4-2. Yeah, I think it looks that way, Martin. Yes, it's the conventional shape. It's the one that the manager prefers. Jeg vil sige, jeg har glædet mig meget til at se, hvordan kvinderne dine kommer til at gøre det her i FIFA, for at se, hvor gode de er, hvis man siger sådan. For altså, selvfølgelig kan man sige, at de kører ikke på samme rating system som, hvad hedder det? Som, hvad hedder det? Hvad fanden hedder det? Som mændene, fordi det vil ikke give nogen mening at sige, at hvad hedder det, eksempelvis, lad os sige, hvad fanden hun hedder, Nadine Kessler, tror jeg, er fra et tysk landshold. Det tyske kvindelandshold. Det er ikke nogen mening, fordi hun, jeg mener, hun er 90-rated her i spillet. Det er ikke nogen mening at sige, at hun er lige så god som, ja, rigtig mange spillere. Jeg mener, fordi de har slet ikke nærheden af samme fysik, så. Så der er der bevidst valg at sige, at de har deres eget rating-system, hvis man siger sådan. Kom. Men jeg tror, det kan blive meget spændende, hvis man kan sige sådan at spille, også i forhold til at udbrede kendskabet lidt omkring kvindefodbold egentlig. Fordi det er jo ikke rigtig noget, der sådan går så meget op i, på trods af, når man tænker på det, hvad fanden, ja, det danske, shit. Fuck, det er godt reddet. Ja, når man tænker på, hvad sådan de danske kvindefodboldhold, vi har, hvad fanden er det, Brøndby? Har det ikke været lige ved at vinde Champions League og alt muligt for kvinder og alt muligt andet, altså? Kæft, det er godt reddet. Det er fucking, når han fejrer derinde i mål, eller hvad sådan noget. Nu skal vi altså lige have den bold glæder. Jeg er ikke så glad for, at de har det her distance her i Tyskland. Så. Nej! That's not a good corner at all. Well, it's a chance, isn't it, to put the team under pressure, but they've just wasted that chance completely. Jeg blev lige pludselig, ikke? Sorten er bare før. Okay, det er skidt, det der. Det er rigtig skidt. Nej, det gik ikke så galt med noget. Folk blev det vildt. Men det skaber også lidt mere opmærksomhed på, på kvindespillere, eller kvindefodbold, hvis man siger sådan. Som trods alt gør, at det, ja, det er noget, der kommer flere penge til sporten, så kan man sige, og ja. Det gør så også, at sporten bliver mere og mere større og større, og der bliver bedre og bedre spillere, hvis man kan sige sådan. De der sjovt, der flere bliver penge i det, jo. Tæt på. Nå.
Men ja, det gør også interessant at komme flere penge ind i sporten, og derfor også gør det mere attraktivt for sponsorer osv. at komme med ind og give nogle penge selvfølgelig dertil. Bianca Schmidt. Jeg tror, de står op med de stop-up ting. Jeg kan ikke lide det. Chance to get some width into this attack. What is this shit? It's just been dårlig nu. No wasting time here. Melanie Leupolz. Jeg er ikke sikker på, om de har overhovedet Sabine Kessler, eller Nadine Kessler inde på banen lige nu. Men så vidt jeg husker, var det en af stjernerne, kan man sige sådan, for det tyske kvindelandshold, der de spillede Simone Laudy. VM, hvor det var ellen gejl. Throw to come up now, after the ball's gone out. Men ja, det viser også bare, at altså, det inden for det sidste års tid, tror jeg, det er, at jeg har hørt om de her tyske fodboldspillere, kvindes fodboldspillere, fordi det er der, det begynder at komme frem, kan man sige, at tv-selskaberne begynder at købe lidt tæt på os, ikke? De tv også begynder at købe nogle rettigheder til det, fordi det er, at det pludselig er blevet det mere attraktivt, kan man sige. Finals for the US Open Cup in a couple of years too. Here's the cross. Skal vi prøve at lave lavebold der, se. No good contest between these two as they jostle for possession. Krieger. Godt det der, kom så push. No. Sasic. Kanten. Så vi står op der. Fuck, det så godt ud der. Oh, and goes the blocked well by the defender. Gonna try it. Ui! Jo, jeg ligger ikke skudt der. Ja. Det lykkes åbenbart for mig, kan man sige. Så det. Ui! Hun vil lige ramme i hovedet derinde inden i forsvaren der. Kranen. Kom nu herud. Så skal jeg fortsætte til at lige bakke lidt væk. Sådan noget. Here's the cross. They put that cross far too close. Jesus, slap af med de der flyvende hætter der, altså. Now the shot. Ui, dammit, Silva. Kom nu, en eller anden. Jamen, hvad laver I? Spil nu, for helvede, altså. Hvad fanden er det? Det var jo ikke der, den skulle hen, jo, for satan det også. Råbe. Kom så, råbe på damer. Godt, og så klæder hun bare. Det skulle hun fandme ikke noget af at spille alene. Fuck det. Pause. 0-0. Jo, så det går sgu meget godt. Kameramanden lige går lidt rundt der. Fuck, han ser lummer den måde, han gik på. En rigtig... Et lun drejer, jeg har lyst til at sige, eller kun jeg ved, hvorfor jeg lige lyst til at sige derovre. Lad mig se, de har så også spillet af alle sammen, hvilket jeg også synes er meget fedt, de har taget sig tid til, at måske kalde det. Som I kan se her, de har trods alt spillere af dem, og ja, så videre. Jeg synes, det er meget fedt, de har taget sig tid til det. Og få det med ind i FIFA, fordi altså, det er ikke nogen stor ting, kan man sige, at... Det er altså, så mange er det nok heller ikke måske, der kommer til at spille det, men jeg tænker, det er en meget sjov lille ting, der måske vil nogle gange, hvis du godt vil have lidt afbræk fra at se på Ronaldo og Messi hele tiden, hvis du synes, de er irriterende. Så kan det godt være meget sjovt at lige gå ind og spille sådan en kamp. For sådan noget, meget siden vi havde en meget sjovt med at spille i Ultimate Team, var det. Med, hvad fanden hedder det, målmandshold, altså ren målmand. Der er man søvn til at tage en kamp i kickoff bare med kvinder i stedet for jo. Ikke for at sammenligne kvinderne med målmænd, men altså, de er betydeligt bedre end vores målmænd, jeg godt sige. Men egentlig bare fordi det er meget sjovt at prøve noget andet og lige komme lidt væk fra det alt det andet, kan man sige sådan. Able to make a good interception. Here's Pop. Pop. Men igen der, kan man se den her med, at man lige kan rejse op, for det er en ting, der tit har været problemet i FIFA 5, eller ja, FIFA 15. Især Mark, de er så dårlige, og det går ikke der. Jo. Men især fordi, ja, når der ikke løber ned i wingen, så kan du aldrig vide, om de krydser den direkte ind, eller om de vil stoppe op først, og så krydser den ind. Så derfor så er det meget rart, at man lige kan lave den der hurtige rejse op igen, og så komme videre, og det er den bedste der. Det der skudmål skal jeg se igen. Det er faktisk godt skud. Godt lavet.
really think she could score from that distance, but she's placed the free kick perfectly. Comes to that. Fucking dykker godt, mand. Det er jo ikke engang fordi den var, hvad hedder det, nogle gange, hvad hedder det, lang op, den egentlig bare, den dykkede bare, det var målet, man ikke kunne nå at komme ud til, fordi den var, ja, sjovt nok bag muren jo. Den når næsten, når næsten ud til den måde, mand. Næsten synd for hende. Det gør så, vi skal presse det mere på for at få et mål mere, eller et mål, ja. Overhovedet få et mål, kan man sige, fordi vi skal ligesom vinde. The opposition back off, they could be in trouble when the ball gets to here. Nothing wrong with that tackle. In fact, it was a terrific effort. Now Lade. And she returns the ball. And shoots! Great stop! Jeg elsker de der skuldre. Jeg synes, de dykker meget, eller flyver meget bedre, hvis man siger, banen i bolden. Hvem er det gjorde i FIFA? Ref? Tabea Kemmer. Hvem er det gjorde i FIFA 15, synes jeg. That's out of danger there with that clearance. Damn it! Kom. Riv i hende for satan. Nej, nej, hold dig væk. Lad nu være med at gå ud og irritere keeperen for helvede, din store... Ja, noget jeg ikke må sige på TV, havde han sagt. Here's one back. It's a real tussle between the two of them. Try and get the ball. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Vasasic. Kom nu, Pia. Anjemitak. Vis nu for helvede, I lavede af, mand. Here's Pop. No, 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 no. Oh, det var heldigt der. Kom nu, giv mig en spiller. Mitak. Right down the slot for the goalkeeper. Jeg skal lave nogle subs på den tidspunkt her. Tænk, at vi laver med det samme, inden jeg glemmer det. Lad os se, vi skal have en ny striker. Lad os tage pres, hun er nok ikke særlig god, men lad os tage det. Vi skal have en ny center med den her. Det må så blive Brian, og jeg tænker, at vi skal også have en ny, hvad skal vi finde på? En højere vinkbar? No, no, no. Men jeg skal også have en ny striker med derop. Leroux. Trying to switch on the attacking power in this situation. And in goes the cross. Now Wambach! Terrific stop! Satan, hvad sker der altså? Kan jeg bare ikke lov til at score med pillerne eller hvad? Crosses in. Good clearance. Well, the cross came in. But it went straight to the opposition, and now they might break out. Well, we're in the last knockings of the game, but we're still on the edge of our seats here. Get Rick. It's that close. Get Rick. Double could kill. Be a booking here. ja, jeg synes det er meget fedt, at man kan spille med kvinderne her. Jeg synes, det gør det ligesom lidt sjovere, synes jeg. Der er noget andet i spillet end bare det sædvanlige hele tiden. Desværre så kan vi ikke lave, man kan ikke få lov til at spille med kvinder mod mænd og så videre, desværre. Selvom det skulle være sikkert hyggeligt sjovt, når mange tænker, at jeg tager et eller andet lortehold på Silkeborg eller et eller andet. Nej, jeg mener ikke engang Silkeborg mere. Så lad os sige Brøndby eller et eller andet lortehold. Altså, det er sådan virkelig, virkelig dårligt hold, men bare aldrig nogen, som vil bruge virkelig. Sådan et hold, der bare burde afskaffes på det groveste, altså. Shit! No danger at all for the goalkeeper here. Jeg synes godt, at de har nogle voldsomme skud, de her kvinder her. Det er bedre, man ser Silkeborg spille, synes jeg. Det er slut. Ej, hvad sker der, mand? Hold kæft, hvor er det dårligt, det der. Som om kampen er gået hurtigt, synes jeg. Redning. Stolpe, gult kort, mål. Det var sådan set det. Hold nu kæft, mand. Hvad sker der? Fuck, jeg spiller dårligt der, mand. Nå, fuck it. Det var vel den her video. Ej, dribling uden berøring og kynisk afslutning. Adræt forsvarsspil, forsvar som en enhed. Hvad har vi ellers? FIFA-instruktører. Ny måde at spille. Kvindelandshold. Så det... Ja, jeg kan ikke engang finde ud af at sige foot lige nu. Foot draft spiltype. Fortsæt. Ud til menuen. Nå, det er i hvert fald den her... hvad hedder det? Episode?
eller man skal kalde det video ting. Så ja, vi ses næste gang.